Film du det? Nein. Nicht bei in Ronda. Ja. Aber bei Erich war Runde, ja? Aber trotzdem, Hvad fejrer vi i dag så? wir hatten das unter eingelistet. Für 6 Sen lidt andet, ja også. ja, vi fejrer selvfølgelig Idas 3-års fødselsdag. Und dann Oh ja, dazu Det er kommt Idas der 3-års Frühstück. fødselsdag primært. Also für 2 Übernachtungen und Og 2 så er mal det Frühstück. forløs. Kan du få lidt mere fra kring her lige nu? Und auch so ein Wanderhjemskort. Ja, hvem kostet erst Han har 15 kolber, og jeg har et, så vandt han en Hvordan gjorde han det? Han stød. Nej, fordi der var en kort tilbage. Han er spændt ikke, når jeg må så trykke. Jeg kan ikke tage rundt ved kartet der. Det havde en kort i går, og han havde bare... Det var grund af hans kort tilbage. Jeg kan ikke have noget egen Han er kun for en år. min familie, vel? lidt skal være klar, Nikolaj. Det var ikke længe. Det tager vi inden vi skal spise, ja. Nej, det var en god ferie. Det gav vi lige. Det var godt jo. Det er jo først så har de sådan noget skæmt derinde, så det er fint. Så kommer jeg til at passe sig igen. Så er det gå i gang. Ida, Mus, Ida. Har du haft fødselsdag? Jeg var oppe på det øjne, jeg håber, du må. Jeg har ikke været med Han har haft og tillykke med det. Ida, kan du klap mig hej? Du er den ikke mere? Nej, sig hej. Nej, med hegn. Kan du få den til at du? Sådan det. Hej. Og det er min. Jeg kommer. Og gris, måske med en montilis, hvis vi er heldige. Jeg kommer på Ja, det er ikke rigtig noget. Eller kan du komme med de der æg, du har lavet, så vi kan få noget at spise?